Den er også helt fyldt, den her. Prøv med. Ja. Det er dysen her. Vi ser den. Er det mig ikke for at komme med en anden dys? Hvad? Væk. Just det. Du går op til jer selv, så tror jeg. Må jeg få det? Skål. Vi mailer til... Hvad? Hvad? Ja, men... Der er fint, de fjerner. Silikonespray. Det kunne være, at vi skulle sende den hjem til Susan. Jeg kunne nok godt bruge til at starte. Ja? Den er helt flot med radiatorspray. Montagespray. Det er brandfart. Ja. Jeg går ind i brandfart, så prøv at se, hvor meget den er i hvad er det der? Malkode. Ja. Malkode, den siger bare, hvor sundhedsskadet er. Yderst brandfarlig. Jo mere den er, jo mere brandfart er det jo. Hvor han skal stå henne? Hvor skal du så ikke? Jeg er lidt. Bang! Bang, boom, boom. Gear. Ganz snart skifte. Så sidder der bare en masse på det. Var det meget ild? Nej? Ja. Hvad er det? Det er bunden. Det er derfor, det er varmt. Er det lidt? Det er noget snævn. Ja, så må jeg. Bare lige et par stykker i gang. Er det ikke varmt? Nej. Jeg vil godt prøve at se. Det er bare lige et par stykker. 6 stykker. Det er bunden fri. Jeg tror også lige, at... Jeg tager på banken. Jeg råd til at tage hat på. Hvad er det der? Det er bunden. Kom den derover. Ja. Ja. Vi bliver slået ihjel. Bang! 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 Og giv mig nogle ting, der flyver op i luften. Får bare for eksempel i panden. Det jeg hørte noget, der vil jeg kigge. Jeg har haft telefonen. Så kan jeg så sådan starten, hvis det er varmt. Der er hul på en. Sådan en FU-skum, det brænder altså også godt. Okay, der kom ild. Oppe i træer. Eller vi kan gemme det sådan ud i aften også. Vi kan under før. Den kravler over. Det gør man ikke sådan noget. Det var 2, det er vi enige om. Det var 3. 3. 4. Nej, jeg skidt dig. Der skete ikke noget. Ja. Var det 3 eller det var 3. Jamen, der var en der også. Ja, det var også 3. En der sprang, men så stod der en der sagde og en der sprang. Jeg så var det noget, der sagde samtidig. Det var nok bare den. 4. 5. Nu tror jeg så ikke, der er flere. Det er vigtigt. Der er sådan noget 3 i. De gør også.
Crazy. Tag lige ind i min computer på standby. Nej. Fuck, den er lang, den film der altså. Har du været kigge? Jeg er i gang med at uploade en på YouTube. Kan I bare klippe lidt ind? Jo. Fuck. Jeg tror altså ikke, der er flere bange nu. Du går bare derhen. Ja. Så ser man det ryger. Afsted. Det er bare mig, der dør ild i spil. Jeg tror, det er noget seriøst giftig røg, det der. Det var 6. Fuck, jeg der var ikke. Jeg var ikke noget derhen. Fuck, mand. Heldig, jeg blev forskrækket. Fuck, jeg sagde banken sidst der. Jo, hvis. Okay, der kommer 4. 4. Jeg mener godt få en seriøs bedre politiet ved her. Vi får vej. Vi er uden for byskiltet. Det er så godt, at man slipper en sådan noget. Ej, det tænker jeg også, det må du ikke brænde af det der. Det gør vi heller ikke. Vi brænder af i hvert fald ikke. Bang! Og der var det der E3, jeg ikke kunne finde. Hvad? Den var helt oppe i tønden. Ja, den ligger der. Det var så farligt at stå her nu. Der er så en. Er det en træn? Ja. Hvad er det? Det var kommunen med salgsbreder. Dennis. Hvad er det? Det er en bund. Det er tungt. Toppen. Jeg tror lige en mere. Okay, det er seriøst farligt at stå her. Ja, det er. Den der røg op, den stod der så ikke på. Nej, det gør jeg heller ikke. Hvad for noget? Den der røg op. Hvad var den? Den stod der ikke på. Hvor mange var det? 3 eller hvad? Det er 2. Nej, det var 3, var det? Hvor mange stod det på? 4. 4. Det var 3, var det? Det er 2. Jeg kan godt vide, om den, der ligger derhen, den ikke er sprunget, eller om det ikke bare er en, der er flået op. Jeg tror, den er sprunget. Ja, det er jo den, der lavede det der ud på det hele. Bare gå ind og kigge. Det er spring. Eller prøv at se. Det er sjovt. Er det her en top? Står herom. Ja. Var det top, der ikke før? Prøv at se herhen, for. Prøv at se her. Klar på begge sider, så er der bare sådan en stol. Ej, det er fordi... Skal vi ikke smadre sig i? Det er fordi, vi alle sammen, vi står og ryger. Alle sådan, vi er fuldstændig sindssygt. Bum, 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 bum. Det var fandme ikke det var. Det kan jeg med noget last med det. Og han længere ind og får at lukke på den lugter. Hvor bare lukke her, det er bare spray. Det er min ove. Hvem? Hey, jeg må løbe. Det er fedt nok. Prøv at se den. Det skræmmer ned, det står stadig. Nu gider også lave det. Vil der holde en mere? Det er sygt det. Der var også en gasflaske derude, men det synes jeg ikke. Der er sådan en gasflaske på. Jeg synes, det er altså. Jeg kan stå om på den anden side. Nej. Jeg kan stå om på den anden side. Det vil jeg ikke. Det er det heller. Hvorfor? Jeg skulle væk. Var det, Det var ikke. var det Tiste? Eller så er det Skjern? En enkelt gasflaske. Ja, en glasflaske. Ja, det var ikke der var. Jeg kan ikke huske, hvor mange væg den gik igennem. Vil holde en mere? Ready, set, come on, waiting. Hvad fanden var det? Åh. Det var 3. Det var ikke 4. Det var altså 4, det er jeg næsten sikker Det er på. jeg også 100% sikker på. Eller er ikke sikkert at sige 3.
Du var bare derhen. Det var lige den der. Er det ikke så meget længere? Han er der lidt. Så går der en lastbil, der bakker ned. Hvad? Det kan ikke engang stikke, det var. Det var godt bakket, ja. Henning. Nu kan lige vente til han gør det igen, tror jeg ikke. Hvad? Ej, ikke så helt på det. Hvor meget er i den der flaske? Nå,